Hvad er du på hjertet, mit barn? Jeg er sønnet. Hvad er din synd? Det hele startede med. Blev din kat kørt ned af en cykel? Ja. Det smuldte lige ud af nifler. Hvorfor tror du, det var ham, der kørte din kat ned? Han er den eneste i byen med en sort cykel. Og du tror ikke, der er andre her i byen med en sort cykel? Jeg er ret sikker. Der holder et par sorte cykler nede ved Brugsen. Så det var ikke ham, der kørte min kat over. Alle præstene var til landsmøde i går. Undtagen mig. Futte var blevet syg, så jeg blev derhjemme og grillede.